storbyens mange oplevelser. Vises i samarbejde med Spis City. Med sin mere end 30.000 forretninger er det ikke så underligt, at London for mange er Europas optimale by for shopping. Alt findes i den engelske hovedstad, og det er ikke svært at tilbringe timevis i Carnaby, som har fået noget af en revival. Har en skøn atmosfære og et livsbekræftende gadeliv, som danner rammerne for butikker med udsøgt klasse, fyldt med alverdens fristelser, og hvorfra man ikke kan gå tomhændet hjem. Det samme er tilfældet i Mayfair-kvarterets Bond Street. Her er der masser af overraskelser til begge køn i den imponerende parade af lækre, sjove og uimodståelige forretninger. Storbyens mange oplevelser. Vises i samarbejde med Spis City.